Hvad så, Bob og Niels? Nu er så på vej afsted på bjerghej. Nej. Bjergbestigning. I regnvejr. Og se, hvor smukt det er. Og det fortsætter bare opad. Opad og opad og opad. Vi har fået at vide, at toppen ligger hen over den top deroppe bagved. Så ja, der vil ikke andet at sige. Let's get to it, bitches! Okay, Hanna, er du træt? Er det en lang tur? Det er en rigtig lang tur, det er rigtig hårdt. Så er der sne, så den glider. Men vi er lige oppe på toppen nu. Nej. Fuck, det ligner bare et postkort. Bedays! Er det her toppen? Det er toppen. Det er godt. Ja, det er toppen.